Der er ikke så frygtelig lang tid til 6-dagsløbet. Er I ved at være klar? Ja, vi har feltet på plads i hvert fald. 36 mand. Ikke så mange danskere som tidligere. Som sidste år eksempelvis, der havde vi 10-12 danskere med. I år er vi nede på en 6-7 stykker, så vidt jeg lige husker. Rigtig gode danskere, men vi mangler selvfølgelig nogen fra landsholdet, som er på træningslejr. Sådan er situationen bare i år. Kan du sætte navn på, hvem det er, at vi ikke kommer til at se? Jeg har hørt lidt om Julius Johansen og Frederik Rudenberg, men hvem er det ellers? Ruden, Julius, Folsak, Niklas, Krigbavn. Det er jo dem, vi godt kunne bruge i vores 6-dagsløb, men som sagt, så er de planlagt en træningslejr hen mod VM. Det må vi bare leve med i år. Sidste år, der var vi privilegeret, fordi jeg tror nok, at der ikke var råd til at sætte på træningslejr sidste år. Og så den nød vi så godt af, at så skulle de have noget løbstræning, og det fik de i 6-dagsløbet med kæmpe succes. Man kan sige, at 6-dagsløbet bringer nogle stjerner frem, og man bliver kendt på den konto. Meget muligt, at man vinder bronze, OL-bronze, som er en stor, stor præstation på et 4 km hold. Men herude, der er det lige tomme kranskaner, man bliver altså lidt mere berømt herude og lidt mere kendt. Men nu er situationen, at nu har de planlagt en træningslejr, og det må vi bare acceptere og respektere. Det vi dog godt kunne have tænkt os, det var, at Danmarks Cykelunion, de måske havde sagt, at vi har OL i parløb, som de minimum havde afsat to ryttere til at køre parløb, til at få den rutine. Og den får de altså i et 6-dagsløb ved at blive lidt mere trænet i at køre parløb. Fordi de drenge, der kører parløb, de kører rigtig, rigtig, rigtig stærkt. Men rent teknisk, personligt synes jeg, der kunne de godt lære rigtig, rigtig meget. Så der kunne vi i hvert fald godt have tænkt os, at de i hvert fald havde sat to ryttere af til at køre København. Det kunne vi rigtig godt have tænkt os. Er du lidt småirriteret, eller er det bare sådan, som det er nu, når du skal være helt ærlig? Nej, men det er bare situationen, og det kan vi ikke lave om på. Altså, vores 6-dagsløb ligger i den periode, hvor alle er på træningslejr, og det skal ikke være nogen hemmelighed, at det er jo ikke kun de danske, vi har problemer med. Det er også Frankrig, de franske verdensmestre i parløb. De skal også forberede sig. Det kan jeg så slet ikke forstå, fordi de skal kun i parentes køre parløb. Og der er den bedste træning efter vores opfattelse i hvert fald at køre noget parløb og noget 6-dagsløb. Og nu er Københavns 6-dagsløb, det er bare det hårdeste 6-dagsløb af alle de 6-dagsløb, der er tilbage. Men der er ingen tvivl om, at vi også ret på nogle af de andre nationer, der er sendt på træningsfejr af deres landshold. Men jo, det er der surt, men vi kan bare ikke lave op på det. Men en eller anden dag, så bliver de også trætte af kun at køre rundt og rundt nede på den sorte streg. Så vil de sgu gerne få lidt mere, så vil de gerne blive lidt mere berømte, og så vil de gerne køre 6-dagsløb. Og vi har masser af tid til at vente til gruppen, fordi de der glider der, de unger der, de er så unge. Så der er masser, masser, masser af gode år i dem endnu, også i 6-dagstiden, så vi venter gerne, og det gør vi glæde, fordi det er jo nogle kanondrenge, og de kører sindssygt stærkt på cykel, så vi venter bare på. Og hvilke profiler, kan du sige noget om det, der kommer til start? Til det københavnske 6-dagsløb. Nej, det bliver offentliggjort løbende, dag efter dag efter dag. I morgen lancerer vi et af topparerne igen. Der er jo lavet, det skal ikke være nogen hemmelighed, at i og med, at vi ikke har de danske stjerner, som vi gerne ville have, så har vi lavet lidt anderledes i år med at matche nogle topparne. En dansker, en udlænding, en dansker, en udlænding. For at give det krydderi. Og det bliver rigtig, rigtig spændende. Som jeg ser det, så bliver det bedste felt, fordi vi har nogle toppar. Vi har nok fire toppar, og så den klasse, der ligger lige efter her, dem vi lancerer, det er altså rigtig, rigtig stærke ryttere, der klart kan forstyrre de her 3-4 toppar. Jeg irriterer i dag, jeg lancerer det eksempelvis Ierne, som har vundet World Cups, slået Danmark i øvrigt også, vundet World Cups i parløb, og det er et irriterende par. For topparne, fordi at de kommer i form på, de har været nede og køre 6-dagsløb i Berlin inden, så
de bliver også et kedeligt par. Men vi kan ikke regne dem som toppar, men de står der bare lige pludselig, og de bliver bare ved med at træde pedalerne til de falder og cyklerne, og de kører stærkt. Så, men i morgen der lancerer vi absolut et af topparne, som også vil være en overraskende toppar. Så der ikke er nogen, der kan regne ud, ligesom der heller ikke var nogen, der kunne regne ud, hvem Michael Mørkøv han skulle køre sammen med. Nu bliver det kendt til Kesele. Det er absolut det bedste af det bedste, at vi kan få ud af par nummer 7. Selvom det er en udlænding, så er det absolut det bedste. Også fordi det kæse, vi er kendt hos det danske publikum. Så for mig er jeg helt muligt over par nummer 7 år, som i øvrigt kommer til at igen at køre med Dannebrog. Og så har vi selvfølgelig lavet de belgiske ærmer på Dannebrogs trøje. Så det bliver sådan en gammel Gerhard Frank Patrick Sacy trøje, der kommer til at køre under 6.